Lad os tale om tro. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kender det koncept. Det er sådan noget, der er blevet lavet de sidste par år med en masse YouTube-videoer med kendte danskere, som snakker om tro. Og det er rigtig godt. Så det kan man gå hjem og undersøge, hvad er. Og jeg siger, lad os tale om tro, fordi det er det, jeg skal tale om. Jeg skal tale om tro. Her i oktober, der havde jeg motorstop et par gange. Vi gjorde lidt grin med derhjemme, at vores bil er blevet kristen. For det var altid om lørdagen. Det var altid på sabbaten, at bilen den ikke gik i gang. Og det skete 3 gange, 3 lørdage. Ja, så det kan være, den tog meget seriøst, det med, at vi skal have den 7. dag hellig. Men vi havde motorstop, og vi skulle have en ny generator. Og det fik vi, og nu kører vi igen. Overført betydning kan man måske tænke, at tro, det er ligesom en generator. Generatoren, det er jo det, der giver strøm til alle bilens elektriske funktioner. Og det er den, som gør, at bilen kan komme i gang overhovedet. Tro er også det, der giver energi til alle vores åndelige funktioner. Men jeg vil tage det et skridt videre og sige, troen, det er faktisk alt, der sætter bilen i bevægelse. Troen, det er generator, det er motor, det er brændstof, vi kommer på bilen. Og det er det, som jeg skal prædike ud fra i dag. At troen er drivkraften i livet med Gud. Det er det, der driver os. Det er det, der overhovedet gør, at vi kan komme nogle steder sammen med Gud i livet. Det er det, der sætter os i bevægelse. Og jeg fortsætter lidt der, hvor at vores gode ven David slap, som prædikede her sidste søndag. Han prædikede ud fra Romerbrevet, og han læste skriftstedet fra 1. kapitel, vers 16 og 17, hvor der står, at jeg ikke skammer mig over evangeliet, for det er Guds kraft til frelse for alle, som tror. Ja, evangeliet om Jesus er Guds kraft til frelse for alle, som tror. Og der ser vi vigtigheden af tro. Og så står der i vers 17, for den retfærdige skal leve af tro. Johannes, han skriver i sit evangelie det samme på en anden måde. Han siger, at alt det, som jeg har skrevet til jer, det har jeg skrevet, for at I skal tro på Jesus. Og når I tror på ham, så skal I have liv i ham. Og Paulus siger, at den retfærdige lever af tro. Og Johannes siger, I skal tro, og når I tror, have liv i ham. Så der er en livgivende tro. Der er en tro, som man lever med. Men hvad er det for en? Hvad betyder det at leve af tro? Det betyder noget med at være drevet. Det er det, der driver os. Det er det, der sætter os i bevægelse. Et andet sted, der skriver Paulus sådan her. Alt, hvad jeg gør. Alt, hvad jeg gør. Det gør jeg i troen på Guds søn, som elskede mig og gav sit liv for mig. Det er nogle store ord. Alt, hvad jeg gør, gør jeg af tro. Jeg ved ikke, om vi kan sige det samme. Måske kan vi sige det samme. Forhåbentlig kan vi sige det samme. Alt, hvad jeg gør, det gør jeg i troen på Jesus, som elskede mig og gav sit liv for mig. Og derfra kommer det. Men for at svare på det her spørgsmål, hvad er det for en tro, som er den tro, der driver os? Så vil jeg bare kigge på 5 sådan sider af troen i dag. 5 sider af troen. Og så opmuntre os til, at vi åbner os for tro. Der er lidt løs forbindelse her. Jeg håber, det går. Så lad os åbne os for troen den her formiddag. Og
de 5 sider af troen, som jeg skal snakke om, dem kommer vi igennem her. For det første, vi kender fra livet faktisk, at tro, det er ligesom det, der driver os. Det, der sætter os i bevægelse. I fodbold, der siger man, alt kan ske. Bolden er rund. Og vi ved det der med, at man kan være et underdog-team. Man kan være fuldstændig underlegen, og så kan man alligevel overraske og gøre det, der er umuligt. Måske der er nogen, der kan huske noget, der bliver kaldt for miraklet i Madrid i 94. Det er ikke alle. Men Odense Boldklub vandt over Real Madrid 2-0. Det var et mirakel. Og vi kender det jo fra livet, at vi kan ikke vinde den kamp, vi ikke tror på. Man vinder kun kampe, hvis man tror på det. Troen, den er vigtig. Den driver os, den motiverer os. Troen kan vinde valgkampe. Troen kan vinde krige. Troen kan give lande uafhængighed. Jeg har boet i 8 år i Estland, som blev uafhængigt, fordi der var nogen, der troede på det. Det var ikke bare fordi Sovjetunionen faldt. Det var fordi der var nogen, der sagde, vi vil være et frit land. Og de troede på det. Man kan ikke vinde en kamp, som man ikke tror på. Den ene side af troen, det handler om det her. Altså, tro på det som en kamp, man kæmper. Paulus han snakker om at løbe løbet. At han kigger hen mod prisen foran sig og løber løbet. Men man vinder ikke, hvis man ikke ser på prisen og tror på det og sætter alt ind på det. Hvad er det for en kamp, som du står i? Hvad er det, som du skal kæmpe for at vinde? Hvad er det, som Gud han har lagt i dit liv, som er den kamp, som du kæmper? Det du strækker dig mod, løber imod, kæmper for, tror på. Hvad har du tro for at se? Hvilke sejre har du tro for at se i dit liv? Det kan være i familieliv, kunne være i arbejdsliv. Vi kan kampe alle mulige steder. Vi har brug for at tro, som driver os videre. Og det kunne lyde sådan lidt som om, at vi skal bare tro på det, ikke også? Som med eksemplet fra fodbold. Men den her tro, det er ikke en selvtillid. Det er en Guds tillid. Det er en tro, der sætter sin lid til Gud. Tror på, at Gud, han er nok for os midt i løbet, som vi løber. Tro på, at Gud, som han har lagt det her foran os, han hjælper os til at gennemføre løbet. Og tro på, at med Gud, så kan jeg vinde det her. Det var den første del. Sådan. Den anden del, den er også sådan lidt fra livet, kan man sige. Vi blev forældre for 4 måneder siden snart til en lille datter. Og man kan sige, sådan et lille menneske er fyldt med tro. Fuldstændig overmodig tro. Og urealistisk tro nogle gange. Jeg tænker på, nu er hun begyndt, vores datter, at læne sig fremad. Og læne sig ud over kanten. Og hun kender jo ikke farerne. Men måske kender I det med, når et barn, måske et lidt morsygt barn, ser sin mor og strækker sig ud af et andet forældre eller et andet voksens arme ud mod moren. Det er sådan, jeg synes, det er et godt billede på tro. Fordi tro, det er ikke bare, jeg tror på, at Gud findes, eller jeg tror på, at Jesus er Gud. Men tro, det er noget relationelt, meget mere end det er rationelt. Det er meget mere noget i hjertet, end det er noget op i hjernen. Og tro, det er ligesom sådan noget, ligesom det der barn, der læner sig ud og strækker sig ud mod Gud, som griber os i luften. Og ikke bare
med sådan 50-50, men han har lovet, at han griber os. Så vi kan modigt strække os ud mod ham, og længes efter ham. Jesus han siger, bliv i mig. Bliv i mig. Troen er relationel. Det handler om at blive i ham og være i ham. Og han siger, hvis I ikke bliver i mig, så bærer I ikke nogen frugt. Så kan I ikke bære frugt for Gud. Det handler om at blive i ham. Nå. Den tredje side, udover at troen er en tro på, at vi kan vinde og sætte den ind til et løb, og udover at troen er relationel, så er troen også en tro, som er retfærdiggørende. Når Paulus han skriver, at den retfærdige skal leve af tro, så handler det om, at vi bliver retfærdiggjort ved tro. Da jeg var 16 år gammel, cirka, der på et tidspunkt tændte troen ind i mig. Det var ligesom om, jeg altid havde troet på Gud på en abstrakt måde, på grund af mine forældre, fordi jeg var vokset op i det. Men troen blev levende og virkelig og personlig for mig, og den blev livgivende. Hvor førhen, der levede jeg ikke af tro, jeg troede bare. Men der som 16-årig cirka, begyndte der at blive en levende tro, en livgivende tro. Og det var fordi, jeg kæmpede rigtig meget med usikkerhed som teenager, som mange teenager gør. Da jeg var 14 år gammel, kom jeg altid for sent til skole, 5 minutter med vilje, så jeg ikke skulle gå forbi folk ude på gangen. Det var mærkeligt, ikke også? Men det var sådan noget, jeg bare planlagde. Så jeg cyklede stille og roligt ind hen i skolen, og var altid sikker på, at jeg kom 5 minutter for sent, så jeg ikke skulle gå forbi folk på gangen, fordi vores klasselokale lå helt ned ad gangen, og jeg følte, at alle kiggede på mig på en mærkelig måde. Er det ikke skørt? Og jeg havde det her inde i mig, med at jeg aldrig helt var god nok. Og det var ikke fordi, jeg havde voldsomt krævende forældre, som piskede mig, og som ikke elskede mig. Overhovedet ikke. Jeg havde fantastiske forældre, har stadigvæk. Men jeg havde altid sådan lidt en oplevelse af, du er ikke helt god nok. Du er ikke helt sej nok. Du er ikke helt sjov nok. Du er ikke helt god nok til fodbold, til at være rigtig nok. Og så som 16-årig til en gudstjeneste for unge, så gik det op for mig. Jesus han siger, du er god nok. Med alle dine fejl, med alt hvad du har gjort forkert. Og jeg ved hvad du har gjort forkert, jeg kender det. men han, du er god nok, du er elsket. Og jeg har gået på korset for dig, præcis som du er. Det er noget, og det er den tro, der gør retfærdig. Du kan være retfærdig foran Guds ansigt, med alle dine fejl, alle dine mangler, al din synd, al din skam. Og du kan stå foran Guds trone, og han ser på dig som et retfærdigt Guds barn, på grund af Jesus. Og det er bare tro. Og det ændrede mit liv. Så tro, det handler om at strække sig for at vinde. Det handler om at strække sig mod en forælder, der elsker en. Tro, det handler om at være retfærdig. Man bliver retfærdig. Og på den måde lever vi i tro. Og nu kommer vi til det er hovedpunktet måske. Fordi mange kristne er vant til det her med at høre, vi er retfærdiggjort ved tro. Det har vi hørt om måske. Men det næste del af tro, det er, at vi er også helliggjort ved tro. Og det snakker vi ikke så meget om. Men det tror jeg også, det er det betyder, når Paulus siger, den retfærdige skal leve af tro. At vi bliver også gjort hellige. Når vi står foran Guds ansigt, foran hans trone, når vi en dag skal stå foran ham,
Og der er en dom, der fælles. Og Gud er retfærdig, han er hellig. Han ser ikke bare mellem fingrene med synd. Det er ikke bare ligegyldigt. Men når vi står der en dag, så er vi retfærdige på grund af Jesus. Og vi er hellige på grund af Jesus. Men det kan godt være, at min kone derhjemme, hun ikke synes, jeg er så hellig. Klokken 5 om morgenen, når jeg ikke er klar til lige at tage babyen. Eller det kan godt være, at arbejdskollegerne måske ikke synes, at vi er så hellige, sådan midt i hverdagen stresser jeg af. Eller ham ude på parkeringspladsen, som vi råber efter, fordi han har taget vores parkeringsplads. Måske synes han ikke, at vi er så hellige. Så der er en eller anden realitet også med, at vi er stadigvæk mennesker. Selvom vi står hellige foran Gud. Men Gud, han møder os, som vi er. Men han efterlader os ikke, som vi er. Han vil noget med os. Han vil arbejde i os. Han vil gøre os hellige. Og det er en kamp, som vi kæmper som kristne. Med at blive fri fra synden, som er i os. Hvordan bliver vi fri fra synden? Det gør vi også ved tro. Det gør vi ved at tro på Guds løfter. Hvis vi prøver at tænke konkret. Det kan være, at penge fylder for meget i dit liv. At du er drevet af penge, og tanken om at få penge og tjene penge og have nok. Man har aldrig nok, men vi skal have noget mere. Jeg skal have nok. Jesus siger, at man kan ikke tjene 2 herrer, man kan ikke tjene mammon og Gud, og mammon betyder penge, ikke også? Men hvordan bliver man fri fra det så? Synd, det er noget vi gør, fordi vi vil. Og det gør vi, fordi synden kommer med en løgn og siger, hvis du gør det her, så bliver du glad. Det her, det giver dig et godt liv. Og så køber vi løgnen, selvom vi måske dybt i vores hjerte godt ved, at penge gør os ikke glade. Eller hvad det skulle være, ikke også? Men Gud har bedre løfter til os. Sande løfter til os. Gud, han er bedre. Så det, der gør os fri fra synd, det er tro på Guds løfter. Det er det, der gør os hellige. Gud, han er mere værd. Det behøver ikke være penge, det kunne være underholdning, der fylder lige lidt for meget i vores liv. Tager lidt for mange af de gode timer. Gør os til nogle mennesker, som vi egentlig ikke rigtig vil være dybt inderst inde. Og måske i virkeligheden ikke dybt inderst inde ikke gør os glade. Og det kan være alle mulige gode ting. Underholdning er jo en god ting, og penge er jo også en god ting i virkeligheden. Det kan være alle mulige gode ting, som tager det bedstes plads i vores liv. Gud, han er mere sand, og han er mere smuk, og han er mere god end alt det andet. Det betyder ikke, at man ikke må eje penge, og man ikke må have underholdning i sit liv. Men Gud, han har bedre ting i sin hånd. Og den tro, der gør os hellige, det er en tro, der ser Gud, og ser, hvor skøn og smuk han er. Dengang jeg oplevede som ung, den her retfærdiggørende tro, oplevede Guds kærlighed, og han sagde, du er god nok, så gav det mig også en hunger og en ivrighed, og det gav mig en bøn i hjertet. Og bønnen, den var, mere Gud. Jeg vil have mere. Jeg vil have mere. Og det er det, der helliggør os også. Det er det, der strækker os mod Gud og driver os videre i livet. Sætter os i bevægelse. Det er den der bøn. Det er det, der helliggør os. Helliggørelse handler ikke om, at vi skal bare tage os sammen. Eller vi skal bare tænke på, hvor god Gud er, hvor godt han har gjort det for os, og være taknemmelige. Nej, vi behøver ikke bare kigge tilbage på, hvad Gud har gjort, men vi kan kigge fremad
mod alt det, som Gud han har til os. Og tro på det, og strække os mod det, og sige, ja Gud, det vil jeg have det der. Det vil jeg have. Det sidste punkt, og så slutter vi af lige om lidt. Så skal vi lovsynge lidt igen. Jeg håber, Dennis, at I kunne komme op og spille den sang igen, og jeg vil gå. Ja, fordi det hænger lidt sammen med det her. Men den sidste del, udover at troen er en kamp, og den er relationel, og den retfærdiggør, og den helliggør, så herliggør den også. Og troen er en tro på mere. Det her mere Gud. Jeg læser et skriftsted fra det gamle testamente. Og det er et skønt lille vers fra Salmernes bog og fra salme 16. Salme 16, det er en af de få salmer og få steder i det gamle testamente, som handler om livet efter døden i virkeligheden. I det gamle testamente står der ikke særlig meget om livet efter døden. Men det står der om i den her salme. Og så står der helt til sidst i vers 11. På hverdagsdans står der: Du har vist mig vejen til livet. Hos dig fyldes jeg med glæde, og du giver mig den evige herlighed. Men den 92 oversættelsen, den er tættere på. Må jeg låne den, Dennis, et øjeblik? Der står her: Du lærer mig livets vej. Du mætter mig med glæde for dit ansigt. Du har altid herlige ting i din højre hånd. Troen, det er noget, der spiser. Noget, der mættes. Du mætter mig med glæde for dit ansigt. Du har altid herlige ting i din højre hånd. Hvornår? Altid. Altid herlige ting i din højre hånd. Gud har herlige ting i sin højre hånd for dig i dag. Gud, hvad har du for mig i dag? Gud, hvad har du til mig i dag? Sådan et spørgsmål, det får os jo til at søge Gud. Måske gå hjem og læse i Bibelen eller bede en bøn. Tag imod det Gud, han har til os. Hvad har Gud til dig den her uge, der ligger foran? Hvad har han den her måned, der ligger foran? Når Gud han altid har herlige ting i sin højre hånd, og når den her salme handler om livet efter døden, så gælder det også, når man lever sin sidste dag her på jorden. Gud, du har altid herlige ting i din højre hånd. Det er noget, der rækker ind i evigheden. Ja. Så tro handler om kæmpe kampen, tro på, at vi vinder sammen med Gud. En Guds tillid handler om at strække sig ud som et lille barn mod Guds hænder, der griber os i luften. Det har han lovet. Det er en tro, der retfærdiggør os, og helliggør os, og herliggør os. Nu og i morgen og i evighed. Giv den her tilbage. Og så vil jeg slutte af med, der er en sang, som jeg går og lytter meget til. Og der er et flot vers. Det er et band, et af mine yndlingsband, der hedder King's Kaleidoscope. De har lavet et nyt album, og i en af sangene synger de sådan her: Nåde og kærlighed, som mægtige floder, strømmer uophørligt ned ovenfra. Nåde og kærlighed, som mægtige floder, strømmer uophørligt ned ovenfra. Har vi tro til at tage imod det? Himlens fred og perfekte retfærdighed kyssede en skyldig verden med kærlighed. Det synger om korset, hvor himlens fred og perfekte kærlighed og retfærdighed kyssede en skyldig verden med kærlighed. Lovsangsbanden må gerne komme op, så tager vi den sang igen. Ja, og
slutte af med en bøn her. Jesus, jeg takker dig for alt, hvad du har gjort for os. Alt, hvad du har gjort på korset for 2000 år siden. Og tak for alt, hvad du har i din højre hånd. Tak for alt, hvad du vil gøre for os stadigvæk, fortsat. Tak, at du er trofast. Tak for håbet i det her liv sammen med dig. Vi kan leve sammen med dig gennem troen. Og tak for håbet, der rækker ind i evigheden også. At du går med os i livet, og du går med os i døden. Og du er gået foran os og kalder os til dig. Tak, at din nåde og din fred strømmer som floder, mægtige floder fra himlen ned over os. Og du fylder vores liv med godhed. Og Herre, jeg beder dig om, at du må give os tro og styrke vores tro til at tage imod alt det, som du har til os. Giv os en tro, som beder den her bøn, Herre. Mere af dig. Mere af dig. Giv os den tro, der giver en længsel efter mere af dig, og driver os videre i livet sammen med dig. Tak, Jesus, for alt, hvad du gør. Tak, at du gør mere, end vi kan bede om eller forstå. Takker dig og priser dig. Amen.